Jo. Kom nu bare kæde. 3, 2, 1. Det er ikke noget vanligt. Tag du en børste imod dig? Hold din kæft. Det skulle lige være klar, mand. Du kan sgu da ikke bare bede din tumorbrød om at kende mod godt. Hvor er du dum, Daniel? Kom nu, velkommen. Held lykke, held lykke. Slå du mig. Slå du ham i hovedet. Slå du ham i hovedet. Kald det en knockout, eller hvad er det egentlig? Slå du ham i hovedet. Slå du ham lige i skallen. Jamen det er det, Edwin. Det kommer man til. Det er kraftigt ligesom en slåskamp. Det er godt, jeg har været. Sygt, du har gjort dit bytte. Hvad så?